Lyngby, vi har lavet en stor skridt frem med vores juniorer. Vi har haft, og Johan var heldigvis ansvarlig for vores seniorhold her i Humlebæk. De har lavet oprykning, altså de har fra serie, jeg kan ikke huske det helt præcis, men det var 6 til serie 5, der var også en stor succes med mange juniorspillere på. Og jeg tænker, det var en rimelig god setup, og jeg kigger meget positivt i vores fremtid i Humlebæk. Vi hoppas såklart att vi ser en utveckling nu under vintersäsongen när de får möjlighet att spela i SPG under hela vinter. Jeg synes, vi har haft en super god udendørssæson, fordi vi har løftet bare kvalitet. Der var ikke kun én hovedtræner på banen, pludselig var vi 2. Det betyder faktisk også på vores turnier og hele det elitespiller var en hovedtræner. Der var også på tennisskole var en hovedtræner. Och det betyder selvfølgelig meget for udviklingen fra spillerne. Det glädjer mig mycket att vara här. Sen så startar vi från en låg nivå och startar med att bygga upp en stor bredd, många spelare och upp till att bli lite mer elitspelare.